altid redigere mine hår på ryggen af. Nej, det er jo mandigt. Det er bare lige som det samme, så tænker man ikke på det. Nu kommer det hårde stykke. 1, 2, 3. Bare nosserne. Hvor strømmen tager til. Altså, det er fint. Kan du surfe efter den? Pas på den snor, der er omkring din ben. Og pas på, at du ikke får dine fødder i klemme der. Jeg kan ikke høre noget, hvis du siger noget. Jeg siger, pas på, hvis den vipper rundt, at du ikke kommer til at være i klemmen. Der skal meget til. Det er med en hård strøm, der er ude. Ja, har der fået skubbet næsen længere ned på en eller anden måde? Eller røven? Nej, Den kommer under nu. får den ikke ned. Man skal have den opad. Den ende, det er den, der bliver. Den er faktisk på den anden ende ned. Man kan skubbe på den. Ja. Det kan være, man kan skubbe på den i næsen. Nick! Prøv at se, om du kan løfte det. Prøv at løfte den opad. Ja. Nej, du skal bare løfte den ende op. Nej, det tror jeg, det kan du ikke. Ud i næsen, og prøv at se, om du kan skubbe næsen opad. Jeg sidder væk straks til den side derude. Jeg tror bare ikke, det holder. Hvis du går om på den anden side. Yes, yes. Stille og roligt. Ja, ja.
Han skulle da få flyttet den. Hallo, mand! Nej, men lad os nu se. Se. Det hjælper, strømmen hjælper til. Ja, det er ikke så. Det var ikke inden før den kommer fri. Vi bare kan tømme den op. Ja. Så løft den op på stenen. Nick, så løft den den anden vej. Så løft den den vej opad. Så den kommer op på stenen. Jeg tror ikke, han kan. Nå, den anden sten der. Prøv at se, nu er den næsten fri. Lige om lidt, så flyder den. Så flyder den! Det vil så sådan set bare holde nede af, han holder i den. Skal vi lade den køre ned, eller skal vi have den med tilbage? Så jeg kan måske godt trække den op. Prøv! Nick, du skal i vandet jo. Du ikke bære. Skal bare passe på, at den ikke lige pludselig bliver fanget igen. Den skal næsten rundt en omgang. Nick, hvis du går over på den anden side af den, løfter den op over den sten, der ligger der i midten. Det kan han ikke, der er så meget vand i den. Det kan han ikke, der er så meget vand i den. Han skal have den til at flyde der, og så skal han om, så den glider fri herom på den her side. Nick, kan du få den om på den anden side af stenen? Sådan, nu er den næsten fri. Yes, yes. Lad den køre. Ja, den klarer sig selv nu. Det er rigtig godt, det der. Så skal vi bare ned og fange den igen. Jeg prøver at komme ind. Nej, jeg tror vi går ind i skoven.